Velkommen indenfor, og god eftermiddag til alle jer derude. Vi skal til at være vidne til anden testkamp hernede på træningslejren i Tyrkiet mod FC Sabotalo fra Georgien. Og vi håber selvfølgelig på, at den her gode steam, som vi er inde i, vi har jo vundet tre testkampe her på det seneste. Og lad det endelig bare fortsætte. Adam Andersen med indlægget her, i hvert fald som er hjørnesparket. Ja, der ligger fint, der ligger lige i hovedet på, er det Carl Johansson, tror jeg, der får scoret sit første mål, og så bliver fløjtet til pause i samme ombæring her. Altså 1-0 til Randers FC. På mål er Carl Johansson. Endnu et godt hjørnespark fra hans svenske landsmand, Adam Andersson. Og lad os lige, vi får den her igen. Bliver slået ind i hovedet der, og godt stedet op til vejr, så er Carl Johansson, der viser masser af attitude og energi der. Fantastisk indlæg, Adam Andersson. Vi får den her igen. Og der er Carl Johansson, stiger bare op og hætter den der ind. Masser af saft og kraft, og masser af power i det hovedstede der. Og en god jubelscene også fra Carl Johansson. Så kommer der en udmærket aflæng i dybden her. Laurits Pedersen er nede og dæmmer op for den. Og der kommer en god chance her. Der bliver også afsluttet, og der bliver også scoret fra Sabotalo. Der får udlignet til det her. Som så altså alligevel får smidt en lille smule malurt i bæret her til sidst, kan man vel sige. Det havde selvfølgelig været suverænt med sejr, men det kan vi selvfølgelig stadig nå endnu. Men her bliver det altså i hvert fald udlignet. Så bliver der scoret her, mens jeg kigger ned, så ser jeg faktisk ikke, hvem der scorer. Men det ligner, at det er Steffen Udage, der får fjerde kamp i træk for scoret. Så får vi alligevel en sejr til allersidst her. Holder han altså målformen med lige her, får jeg en god aflevering op til Udage her fra Lasse Bav. Så trækker han udenom, og så banker han altså bare til den med højre skøjten der forbi den høje georgiske keeper. Ja, suverænt mål der, godt angribermål. Lasse Bav op til Steffen Udage, trækket udenom sin direkte modstander, og så hugger han altså til den der, og han har altså et godt spark, Steffen Udage. Vi skal da bare se mere af det der, også i Superligaen i næste weekend. Steffen Udage gør det altså til 2-1.